blå har en rød. Den automatik vil oppositionen på Christiansborg nu til livs for at gøre op med børnene. Det ikke at tvinge drenge til at lege med perler eller med dukker, eller omvendt pigerne til at lege med biler, men det er at give muligheden for, at man kan lege med et andet legetøj, end den måske traditionelt bliver henvist til det. Derudover skal pædagogstuderende fremover undervises i emnet. Og i Odense glæder man sig til at sætte kønsroller i maden. Vi er ved at lave en enorm ulighed i vores samfund i forhold til piger og drenge.